mennesker sætter alt på spil. Mange tusinde danskere har drømmen. Men kun det allerbedste er godt nok. Hvem har, hvad der skal til for at imponere de tre dommere? Ja, det er sgu godt klaret. Du er videre for mit vedkommende. Det kommer altså ud over kanten på sin helt egen måde, det der. Velkommen til X-Factor.